Åh, hvor jeg dog elsker lyden af alarm om morgenen. My fuck! Hey! Åh, fuck, man. Åh, hvor jeg dog elsker at blive blinde af solen. Nå, jeg har åbenbart glemt mine nøgler. Og døren er låst. Ved du hvad, jeg lægger mig sgu bare til at sove. Det skal jo ikke være det. Kan jeg hjælpe dig med noget? Ja, ved du hvad? Jeg har glemt mine nøgler og alt muligt. Jeg kan ikke komme ind. Kan du ikke lige hente mig nogle forsyninger? Jamen, jeg kan hente dig nogle øl. My man. Jeg kunne også bare lukke ham ind. Nej. Kæft, jeg gør med min nøllerbro. På den i stedet. Shut the fuck up! Kasper. Kasper. Hold kæft, mand. Den duft der. Alle de penge, jeg kan spare på deodorant, mand. Jeg er fandme glad for, at du lige brugte den. Sidste gang var der en, der døde. Hørte du det? Nej, det er ikke fedt. Var det lige en pige, der slog en skid? Jeg vidste ikke, hvad jeg havde brugt. My god. Min fucking hjerteceller. I can't eat. Åh, Emma, min dejlige pige. Jeg er så glad for, at vi gjorde det her sammen. Og vel, te party er noget af det bedste. Vil du have en kop? Der er ikke noget. Ja. Jeg er ikke der så i går, vel? Åh, ikke igen! Prøv at høre, Emma. Du er simpelthen for sat! Nu gjorde det samme som Kasper. Du er simpelthen så smuk og så dejlig. Og jeg er så glad for, at vi får holdt sammen. Nå, jeg elsker også dig. Jeg ved godt, hvad den her video hedder. Åh, hvor jeg dog elsker at løbe. Nu var det kraftedeme stop! Kasper, jeg har en bøn til dig. Vil du godt please los mig lige hårdt i bollerne? Hvad? Jeg bare fucking smadrer den sådan bare helt vildt. Vil du godt? Please? Okay. Så rolig nu! Jeg troede, du kunne lide det! Chris? Det er som om, den prøver at komme ud, men ikke kan. Nå, så fløj den. Så jeg skal ikke lave en skid, eller hvad? Nej, du skal egentlig bare se glad ud. Du ved, vær taknemmelig for din kæreste og holde til pakke med dig. Hader dig. Lille lort. Det hjælper ikke, det der. Prøv at høre, Anna. Jeg er så glad for, at vi har et forhold sammen. Jeg elsker dig virkelig meget. Du er så dejlig og så